Er den eneste, der har hørt nogle skræmmende lyde over for pigerne? Nej, det har jeg altså hørt. Det har jeg godt nok slet ikke hørt noget i. Nej, jeg har godt ikke hørt nogen. Er det rigtigt? Jeg har engang hørt, at der var en dreng, der var snublet og faldt ud af en terrassedør fra første sal af, og nu går han igen. Anna, seriøst, tryk bare lidt rotter. Det var så mange af her på Thy. Ej, jeg er altså overbevist om, at det går igen. Går det igen her på skolen? Ja. Tryk på Olle? Ja. Ja, det gjorde det, for vi var det hele. Så det kunne ikke være bedre. Hvordan gik det være? Jamen, jeg vandt faktisk også, så det kan heller ikke være bedre. Det er dejligt. Jeg gik i klassen i niveau til den der café der. Det var da skønt. Søster? Ja. Ved I, hvor Katrine hun er? Så hun ikke hjem i går? Ja, hun kan sige, at jeg flygtede fra alle sine ånder. Hey, vi prøver altså at snakke her. Hey, hører du efter? Det er Preben Daldor, forstander på Svankær Efterskole. Goddag. Jeg skal lige høre, om Katrine er kommet hjem. Det er hun ikke. Altså, hun er ikke her på skolen. Nej, vi har faktisk let hende efter hende en tid. Og der er ikke rigtig nogen, der har set hende. Har du hørt fra hende? Har hun ringet hjem? Nej. Tror I virkelig, det virker? Nej, jeg tror sgu ikke på det her. Jamen, vi troede jo heller ikke på Katrine, men hun er jo forsvundet. Det er ved at blive koldt, så jeg smutter op efter et tæt. Skynd dig lidt, Ina. Jeg tror, han er på at fortælle os noget. Nej. Ina, hvad kan det betyde? Der var et eller andet. Jeg så ham. Altså, jeg synes bare, vi skulle tage ham væk nu. Tror I spidser og løg med os? Altså, vi bliver nødt til alle sammen at holde sammen om det her. Ja, men det har jeg simpelthen ikke tid til, for jeg har en mobil. Der er fejl derude, vi må hellere følge efter hende.
Nej. Hvorhen? Han på kirkegården. Skal vi da følge efter? Ja.